at personligt så vil jeg allerhelst bruge min tid herinde fremad på at filme kampe. Og på at gøre vores hjemmeside og vores Facebook-side så attraktivt, så fedt som muligt. Altså lave en masse gimmicks og lave noget sjov og lave nogle interviews. Men vi står bare i en situation nu, hvor det er rigtig, rigtig svært, svært at finde trænere. Det ved jeg, det er også kan være i ungdom, hvor jeg ved, både bestyrelse og frivillige lægger kæmpe arbejde i at finde nye folk. Om det så er forældre eller om det er folk udefra. Men lægger et kæmpe arbejde i at finde nye folk. Og det samme gælder i senior. Vi har egentlig været sådan rimelig godt dækket ind i senior i mange år, men nu kan vi godt mærke sådan lidt. Nu ligger vi lige i en periode, hvor det er de samme folk, der trækker læsset. Her sidste sæson, hvor Henrik Bakker og jeg havde C3, hvor vi har et godt samspil. Det skal jeg også lige sige, at det er klart, at hvis jeg har nogle afbud i den her sæson, så har Henrik også sagt ja til at hjælpe mig. Hvis jeg har brug for, hvis jeg har en weekendtur eller et eller andet, der skal planlægges, så det er pisse fedt. Men der mangler simpelthen nogen, der træder til. Vi har jo rigtig mange spillere i seniorafdelingen, men der er selvfølgelig mange af dem er unge. Men der er også nødt til nogen, der siger, ved du hvad, jeg kunne godt tænke mig at prøve at stå for et fjerde hold, et C4 hold, og det kræver ikke så meget. Og hvis ikke du ved, at der begynder at komme nogle flere gutter, der lige siger, ved du hvad, jeg kunne godt tænke mig at prøve det her trænergerning, og jeg er sådan set ligeglad med, hvor gamle folk de er, bare de har lyst til at prøve, jamen, så ender det jo i yderste konsekvens med, at vi er nødt til at lukke et hold, fordi vi simpelthen ikke kan finde træner. Og det synes jeg er synd, fordi vi render jo easy, når man tæller det sammen, så rejser vi jo, render vi hurtigt 35-40 mand rundt, bare i C-truppen, plus minus. Og det er jo synd, hvis man er nødt til at lukke et hold på grund af det, så en klar opfordring til, at nogle af de der allerede fra jul her, hvor vi igen helt sikkert vil stå og mangle nogle trænere i ungdom og helt sikkert også i senior, kom nu ud af busken, prøv det, man kan sagtens komme med under vingene hos nogle af os, der har været her i lang tid, og jeg har også prøvet at være træner et par omgange. Jeg havde ikke været seniortræner, før jeg kom til Herning fremad, men det har jeg prøvet nu, både på fjerde hold og på tredje hold, og selvfølgelig kræver det noget, men det er sgu også sjovt, og det er en sjov udfordring, og ja, det, der kan godt være nogle sure timer i gang imellem, men der er mindst lige så mange sjove timer, uanset om man vinder og taber. Så jeg er i hvert fald glad for at have sagt ja til C3 trænergerning frem til jul, og så skal vi have fundet nogle nye efter jul.